Tak skal I have. Det er meget rørende, I ved jo slet ikke, hvad jeg vil sige nu. Fordi jeg har jo fået den dejlige opgave, det er at komme og give en hilsen fra Dansk Folkepartis Ungdom her til de voksnes årsmøde. Der er nogen, der har sagt, at jeg også skal til at vokse lidt op, så det prøver jeg at gøre her i talen i dag. Og Kristian Thulesen Dahl, som jeg engang har fornøjelsen at sidde til hovedbestyrelsesmøde med, han siger, i Dansk Folkeparti, der tror vi kun på øjebliksbilleder. Så lad os tage et øjebliksbillede. Sidder I alle sammen godt? Har I det godt? Er meningsmålingerne gode lige nu? Fantastisk. Det var øjebliksbilledet. Det, der ikke er øjebliksbilledet, det er det, der kommer til at stå de næste 5 år. Den 25. maj, der formåede spidskandidat Morten Messerschmidt at sætte stemmerekord, ikke bare i Dansk Folkeparti, men for alle danske politikere nogensinde, i en valgkamp, godt hjulpet på vej af partiformand Kristian Thulesen Dahl, men i lige så høj grad hjulpet på vej af alle jer, der sidder nede i salen fra hele Danmark, vores fantastiske folk fra Dansk Folkepartis Ungdom, et godt kandidathold, og alle sammen til sammen fik vi skabt det, der gør det muligt, at vi for første gang nogensinde som parti er det største i Danmark. Dansk Folkeparti er det største EU-parti i Danmark. Og det betød noget. Det sendte et signal, forhåbentlig til statsministeren, der holder årsmøde ret langt herfra. Men det betød også noget sådan lidt mere personligt for mig. Det betød nemlig, at jeg på baggrund af jeres hårde arbejde fik mig et nyt job. Og det er jeg jo glad for. Og når man sådan starter et nyt job, så er det en god idé lige at tage temperaturen på den arbejdsplads, man skal ned og forvalte, sådan i Europaparlamentet. Så jeg tænkte, hvad er mere naturligt, end vi lige ser, hvordan står det til ude i det store Europa? Ja, det er desværre ikke alle, der kan få et nyt job. Arbejdsløsheden, den er rekordhøj. Der er både flygtninge, der kommer ind, desværre ofte med den tragiske konsekvens, at de ikke kan nå over sundet, fordi de i ren desperation søger mod bedre kyster i Europa. Der er stor krise. Vi ser venstreekstremister, vi ser radikale islamister, vi ser højre ekstremister, desværre flere og flere steder i Europa. Så jeg tænkte, når jeg satte mig ned i Europaparlamentet, så kom jeg ned til nogle 750 ansvarsfulde kollegaer, der var klar til at tage hånd om europæernes bekymringer, om de ting, der ligger os alle sammen nært, nemlig at der skal være tryghed og tillid, også i Europa. Men da jeg kom derned, så fandt jeg ud af, at man egentlig sagde, her går det super godt. Vi er glade. Der er foie gras på bordene, der er champagne i flaskerne, alt er godt. Og det er jo selvfølgelig lidt svært at starte på arbejde, når man sådan oplever folk, der er så virkelighedsfjerne. Og jeg spurgte så Morten, hvad har du tænkt dig, at jeg skal lave hernede de næste 5 år? Og så siger Morten, det er meget simpelt, jeg vil kun have, at du skal gøre 2 ting. Den første, det er, få EU til at bruge nogle færre penge. Og nummer 2, det er, sørg for, de penge, der bliver brugt, de bliver brugt ordentligt. Det kan ikke tage særlig lang tid. Og så tænkte jeg, Dansk Folkeparti, det er sådan et parti, der går ind for mesterlærer. Og jeg kender kun, vi har også en god finansordfører nu, men jeg kender kun én rigtig mand at stå i mesterlærer hos, når det handler om at forstå budgetter. Og det er Kristian Thulesen Dahl. Og jeg har forstået alt, hvad man behøver for at være finansordfører. Det er en masse af de her gule post-it-sedler, man sådan kan putte ind i finansloven. Så det jeg gjorde, det var, at jeg gik ned og købte hele kontorforsyningens sådan lager af gule post-it-sedler, så jeg havde noget at gå i krig med. Og det blev nødvendigt. Fordi da jeg skulle til at gennemgå det her budget for EU, så fandt jeg ud af, at der er godt nok mange steder, vi lige skal have en snak, før det kommer helt på plads. Så det, vi skal have i dag, det er noget så kedeligt som budgetgennemgang. Glæder I jer ikke allerede? Fantastisk. Europaparlamentet, optimistisk som man skal være, når man er jubeleuropæer, de startede med at sige, kan vi ikke få 5% flere penge? Så kan man sige 5% og 5%. Det er alligevel en del. Det er 50 milliarder kroner. Eller det samme, som det koster at bygge Femern Bælt-forbindelsen fra Danmark til Tyskland. Jeg ved godt, det er blevet en tunnel, men den er altså ikke særlig god på billeder. Så altså her er det stadig en bro. Men det er bare fordi, ellers så kommer René Christensen lige og siger til mig, nej, det er en tunnel. Ja, men det ved jeg godt, René, men det ser bedre ud med broen. Det skulle jeg holde fast i.
Men heldigvis var der nogle statsregeringschefer, der sagde, det går altså ikke. Vi sidder her rundt og sparer alle sammen. Der er ingen efterløn, der er ingen dagpenge i Danmark, og i Sydeuropa, der har folk ingen arbejde, så kan I jo ikke bare komme og få 50 milliarder kroner mere. Nå, ja. Så må de jo nøjes med det, de havde. Det er 1080 milliarder danske kroner om året. Det er altså noget af et budget. Jeg er vant til bare lige at skulle ligge lidt for min SU hjemme i Randers. Det var sådan mere til at overskue med det mere og det mindre. Så derfor gik jeg i gang med at finde ud af, hvad bruger vi så alle de her 1000 milliarder på? Ja, nogle af pengene. Ja. Nu ser det så stort og skræmmende ud. Det er altså kun nogle af pengene, der går til svindel. Men jeg har taget et lille potpourri af det her svindel. Det er jo sådan lidt, det her det er bare sådan de sidste par år, hvad EU's egen antisvindelmyndighed har fundet ud af, at der bliver svindlet for i EU. Der er alt godt fra havet, lige fra motorveje og vindmøller, der aldrig er blevet bygget, men hvor pengene bare er gået i mafiaens lommer. Der er faktisk en afhopper fra den italienske mafia, der har udtalt til BBC, at den italienske mafia nu ser større økonomisk potentiale i EU-tilskud, end de gør i narko. Det er sgu da fantastisk. Det er jo godt, man kan hjælpe nogen i arbejde. Men den sag, jeg allerbedst synes illustrerer EU's vanvid på det her område, det er sagen om en ærlig græker. Og så kan I sige, findes der ærlige grækere? Så siger jeg, ja, der findes mindst en. Han var revisor for en aftenskole nede i Grækenland, og han syntes, det var ravruskende galt. Den her aftenskole, der kunne du kun blive ansat, hvis du var søn eller datter af en af ministrene i regeringen. Til gengæld så var timelønnen 4.500 kroner. Og man fik sådan set løn, uanset om man kom på arbejde eller ej, fordi det var alt for besværligt at kontrollere, om lærerne de gad at møde. Og det var en svindelbunke for et tocifret millionbeløb. Vores ærlige græker, han skriver til EU's svindelmyndigheder og siger, den er helt gal. Han skriver i juni 2010, og så går det hurtigt i EU. Allerede i 2011, der fik han svaret, tak for deres henvendelse, hvor I gerne vil beskytte de midler, som de europæiske skatteborgere giver ind. Vi ser på sagen, når vi når til den. Det var også hurtigt nok, det tog kun et halvt år. Året efter, i 2012, der bliver vores ærlige græker lidt sådan utålmodig. Han har ikke hørt mere, så han skriver og spørger, hvad sker der med den her aftenskole? De kører stadigvæk, det kører super. Penge lige ned i lommen. Så fik han det svar tilbage, og det var ærligt nok. Vi er ved at omstrukturere svindelmyndighederne, derfor kan sagsbehandlingstiden godt være lidt forlænget. Vi vender tilbage, så snart der sker noget i sagen. I 2014, der er der stadigvæk ikke sket noget. Til gengæld er sagen økonomisk forældet, så man kan ikke straffe de mennesker, der har stukket 45 millioner af jeres skatteborgerkroner lige ned i lommen. Og sådan går det jo. Man er nødt til at estimere, hvor meget der bliver svindlet i EU, fordi man kan simpelthen ikke finde ud af det på andre måder. Som I hører, så fungerer svindelmyndighederne ikke super godt. Men man estimerer, at der hver eneste år svindles for mellem 60 og 60 milliarder danske kroner. Det svarer til det samme som vores 2 største kommuner. København, hvor Carl Christian har en del af ansvaret, og Aarhus, hvor Jette Skive sidder som rådmand, bruger til sammen på alt deres velfærd. Så mange penge forsvinder ned i et stort, sort europæisk hul hvert eneste år. Men der er jo også et par andre budgetposter, vi hurtigt skal nå at løbe igennem. En af dem, vi sådan har, det er EU's udenrigspolitik og EU's ulandsbistand. Ulandsbistand er jo noget, vi giver i Danmark, men vi giver så sandelig også noget gennem EU. Faktisk nogle milliarder om året. Og i alle de her konkrete tilfælde, der har EU's egen revisionsret fundet ud af, at pengene enten er gået i svindel, eller ikke har hjulpet det fjerneste. Det bedste eksempel, det er et jobprojekt i Mali. Mali er et sted, der kommer mange fattigdomsflygtninge til Europa fra, og der havde Europaparlamentet en god løsning. Ved I, hvad løsningen var? Vi laver et EU-jobkontor i Mali, så alle de velkvalificerede folk, der selvfølgelig bor i Mali, de kan søge job der i EU, og så kan de komme herop og få en bedre fremtid. Det var da sympatisk. Kontoret, det kostede 75 millioner kroner. Ved I, hvor mange der fik job? 6. Det, og så siger man, det danske jobsystem, det ikke virker, det passer da ikke. Vi kan da få folk i job for meget mindre end 11 millioner kroner per styk. Altså, det er da noget pjat at sige. Men sådan går det i EU. Noget andet, der også går godt, det er EU's ambassader.
EU har jo en udenrigsminister, og man kan selvfølgelig ikke have en udenrigsminister uden en helvedes masse ambassader. Og de ligger sådan spredt ud, 137 i alle verdens lande. Jeg synes, noget af det fantastiske, det er, at vi har 20 mand i Østtimor, 3 mand i Togo, og så 6 mand i Vanuatu, hvor vi har mange relationer, der skal passes nede. Jeg var nødt til at finde det på et kort, det ligger lige herovre. Mauritius har så 46 ansatte, selvom vi ikke engang kan finde dem på kortet. Det synes jeg også er lidt fantastisk. Men det koster jo noget. Der er 5.000 diplomater ansat i den her udenrigstjeneste. De får alle sammen mellem 500.000 og 3,2 millioner kroner i løn om året. Og det er jo selvfølgelig til EU-skat. Sådan skal det jo være. Så helt billigt er det ikke. Men de skal jo også have et sted at bo, vores kære ansatte. For eksempel i Moskva, hvor vi jo har nogle stykker til at sidde i Rusland. Der har vi en husleje på 230.000 kroner. Det kan man sige, det er jo ikke så meget, hvis det ikke var, fordi det var om måneden. I Haiti, der er det rørende billigt. Der koster det kun 32.000 om måneden at leje sig ind i ambassaden. Men det er så bare, hvad 5 haitianere de tjener på et helt år. Så det er jo et eller andet sted fantastisk. Det allerbedste ved EU's udenrigstjeneste, ved I hvad det er? Det er, at den er fuldstændig overflødig. Fordi efter man har indført EU-statsborgerskaber, så kan vi som danskere henvende os på en hvilken som helst EU-lands ambassade. Vi kan gå til den italienske, vi kan gå til den græske, vi kan gå til den tyske. Så det her, det er rent dobbeltkonfekt. Det er folk, der sidder og laver noget arbejde, der allerede bliver lavet af 28 landes dygtige ambassadører i hele verden. Ved I hvad? Skal vi ikke bare blive enige om, at EU behøver ikke bruge deres tid på udenrigspolitik? Det gør vi meget bedre selv. Og gør vi det, så kan vi finansiere alt den velfærd, man bruger i hele Københavnsområdet, inklusiv Kent Christensens kommune i Vandelsbæk. Den er ikke så dyr, vil jeg sige, men altså, her Gud lidt har jo også ret. Men vi er jo ikke færdige der. Vi er jo kun ved den næste lille budget-slash. Det er vores administration. Og er der noget, vi er gode til i EU, så er det administration. Det er vi super til. For eksempel så rejser medlemmer af Europaparlamentet for 2 milliarder kroner om året. Vi skal ud og se verden. Der var for eksempel en rejse, der på 3 dage, vi skulle til Spanien en tur. Per mand kostede de 3 dage i Spanien 36.000 kroner. Jeg vil anbefale, at I næste gang prøver en tilbudsrejse, måske en afbudsrejse, hvis man vil 3 dage til sydkysten. Men det er ingenting imod, hvad 8 dage i Kongo det koster. Man skulle ellers tro, at omkostningsniveauet var lidt lavere. 8 dage i Kongo kostede 153.000 kroner per mand. God tur, siger jeg bare. Men udover det, så rejser vi jo også lidt. Jeg har for eksempel lige været i Strasbourg en tur. Det er en dejlig by. Det er bare lidt overflødigt, at vi har ikke bare 1, ikke bare 2, men 3 adresser fra Europaparlamentet. Vi har både Bruxelles, Luxembourg og Strasbourg. Faktisk så er det så grelt, at i dag så bruger Europa næsten 7 milliarder bare i husleje hver eneste år, fordi vi jo skal have lidt tomme kontorbygninger stående i det meste af vores dejlige kontinent. Endelig så er det sådan, at vi har 2 informationskontorer i alle lande, en fra kommissionen og en i Europaparlamentet, i stedet for bare at have en. Ekstraudgiften forbundet med det er 350 millioner kroner. Men det er ikke det hele, EU bruger på propaganda for EU. Nej, EU bruger faktisk 18 milliarder kroner på at fortælle om, hvor godt EU det er. Det er selvfølgelig jeres skattekroner, men det er mere, end hvad Coca-Cola bruger på at fortælle, hvor god Coca-Cola er. Ja, de gør det måske ikke helt så godt som Coca-Cola. Jeg tror, der er flere, der kan lide det, end de kan lide EU. Men ikke desto mindre er det dyrere. En af de ting, vi gør i EU, det er, at vi giver penge til NGO'er, altså foreninger, der så kan fortælle, hvor godt EU kører. En af de foreninger, og det er lidt sjovt, for det er en dansker, eller i hvert fald en, der bor her, det er European Network Against Racism. De har 600 foreninger i hele Europa, der skal fortælle om, hvor frygtelige racister vi alle sammen er. Det får de 10 millioner kroner om året til. De 8,3 millioner, det er nogen, I betaler gennem EU. Her i Danmark, der har man 21 medlemmer. En række af dem findes ikke rigtig længere. Det er sådan nogle, de har ikke engang egen hjemmeside. Dem, der så rent faktisk findes, ja, en af dem, det er en Scientology-bevægelse. En anden tilhører Moon-sekten. Så er Randers Boligforening der også. Og det er altså lidt trist, fordi der bor jeg. Det, der er endnu mere trist, det er, at den er gået konkurs for 5 år siden.
Det er selvfølgelig skidt for Randers, men godt for netværket omkring racisme. Og de sidste 2 foreninger, jamen det er nogen Basim Koratzi, der er formand for den her forening. Han selv har stiftet, og han er eneste medlem, og de er registreret på hans adresse. Og det er altså en af de her dejlige NGO'er, der lever i jeres skatteborgerkroner, og fortæller, hvor dårligt et land Danmark er at bo og leve i, og så i øvrigt får lidt penge for at fortælle, at EU er løsningen på alt den her frygtelige racisme, man oplever i Danmark. Hvis nu vi blev enige om, at vi ikke skulle bruge helt så mange penge på administration, lad os nu sige, at vi bare skulle bruge det halve. Stop flyttecirkuset, stop propagandaen, stop alt dobbeltkonfekten. Ja, så har vi faktisk betalt alt velfærden i hele Nordsjælland. Det er det værd at tage med. Men vi kan ikke stoppe der. Hvad tror I, de her 3 ting har til sammen? Flymad, en golfbane og lidt skolemælk. De har som udgangspunkt ikke noget til sammen, medmindre man lige blander EU ind i det. For alle 3 ting får landbrugsstøtte. Og det er jo dejligt. Landbrugsstøtten, det er en lille ting til 416 milliarder kroner om året, som går til Europas landmænd. Og det er dem i og for sig vældig ondt. Noget af det, der får støtte, det er også sådan noget som halalslagtning uden bedøvelse eller andre remedier, som man ser illustreret på det ene billede. Og på det andet billede, tyrefægtning i Spanien. Men alle kan i princippet få, undtagen en eneste sådan større landbrugssektor i Danmark. Og det er de her små fyre, nemlig minkavl. Man kan mene meget om minkavl, og det er slet ikke den debat, vi skal have nu. Men minkavl har faktisk ingen EU-støtte. Og alligevel så formåede de at leve som erhverv i Danmark og eksportere for 14 milliarder kroner sidste år. Næsten 14 milliarder kroner. Der er ikke nogen, der skal komme og sige til mig, at danske landmænd ikke kan lave en forretning ud af at drive deres landbrug, hvis de ikke var udsat for usund konkurrence fra syd- og østeuropæere, der klinger sig til landbrugsstøtten. Så de her mange penge, dem kunne vi i og for sig spare. Gjorde man det, så er det ikke bare Københavnsområdet og Nordsjælland, der er betalt. Altså, så har vi faktisk betalt resten af Danmark ud. Lige hele vejen fra Roskilde til Skagen. Men ikke nok med det, vi var nødt til at finde lidt flere udgifter, der skulle betales, for ellers havde vi for mange penge i overskud. Så vi kan også betale hele Danmarks politi og retsvæsen. Det er det, Peter Skaarup tager sig af til dagligt. Vi kan tage os af alle sygehusene i Danmark. Vi kan tage os af forsvaret. Vi kan tage os af jobcentrene. Og endelig kan vi også lige betale for uddannelse og forskning. Det er faktisk rigtig mange penge. Men det stopper ikke der, for vi har stadig den største budgetpost tilbage. Det her det er store firmaer alle sammen. I kender dem, Heinz Ketchup, BMW, vores eget Mærsk, Deutsche Bank. Alle sammen gode firmaer, der har gode overskud. Ved I, hvad de alle sammen har til fælles også? De er alle sammen på støtten nede i EU. Det her det er nogle af de der små virksomheder, som EU skal hjælpe frem, sådan at de kan skabe nogle flere arbejdspladser i den europæiske union. Og det er jo fantastisk, fordi vi har nemlig det, der hedder regionalfonde. Og regionalfonde, der kan alle få penge. Hvis bare man har en kreativ hjerne og en god ansøger, der kan skrive en god e-ansøgning, så kan man få penge til hvad som helst. EU har betalt motorveje, der får E45 nord for Aalborg til at virke som København i myldretiden. Jeg siger det bare. I Portugal er der 4 gange mere motorvej, end der er i Storbritannien. Og dobbelt så meget, som der er i Tyskland per indbygger. Og man kan sige, at de er også travlt at køre rundt dernede i det dejlige Portugal. Nogle af de lidt mere fantastiske tiltag, man kan få tilskud til, nu er det så lidt en vejledning i, hvordan I får lidt penge. Det er 3 millioner kroner til hundevandfitness i Ungarn. Der var en driftig ungarsk forretningsmand, og han ville gerne lære at lave vandfitness med hunde. Og det er jo i og for sig en god gerning over for dyrene. Normalvis, hvis jeg skal have en hund en gang, så er det måske fordi, jeg trænger til motion, men jeg kan forstå, at det er vendt om dernede, så når man køber hunden, så skal den med i motionscenter. Og det får han så 3 millioner kroner til, det er jo meget sympatisk. Han får også bygget en halvfærdig hal, og så siden skete der ikke mere. Hallen har aldrig været brugt. Den står nu overgroet med ukrudt, forladt. Indbyggerne i landsbyen har aldrig set aktivitet der, men vores driftige ansøger, han har allerede fået penge til det næste EU-projekt. Så for ham kører det super godt. Den anden ting, jeg sådan lige har valgt at fremhæve her fra EU's regionalfonde, det er verdens dyreste cykelskur. Vi havde i EU, vi har i EU, den er jo ikke væk, en lille driftig tysk by. Der bor næsten 22.000 mennesker. Nej, 2.200 mennesker. Så det er jo sådan en god landsby. De har nu fået EU-betalte cykelstier. De har fået renoveret deres forsamlingshus. De har fået renoveret deres gamle brandstation. Og de har fået renoveret deres gamle kornmølle.
Problemet med den der renovation af kornmøllen, det er, at EU's forordning siger, at man må ikke lave korn der længere, fordi det er sundhedsskadeligt. Men EU betaler alligevel for renoveringen. Og så tænkte de alligevel, når de nu har fået de her cykelstier, så var det måske rart at have et lille cykelskur. Og det kan jo gøres relativt enkelt og billigt. Det kan jo gøres for nogle få 1000 kroner. Men problemet var, at hvis det kostede nogle få 1000 kroner, så kunne man ikke få EU-tilskud til det. EU tager sig ikke af småtterier. Hvad er løsningen på det? Cykelskuret skal bare gøres dyrere. Vi putter tegl og solceller på taget. Vi putter klinker på gulve og vægge. Vi opsætter en mønttelefon, en interaktiv bytavle, og vupti, så koster et cykelskur 1,1 million, og så betaler EU hele svineriet. Er det ikke fantastisk? Det er selvfølgelig ikke EU, der betaler det, ja. Det er så den mindre fantastiske del af den deal. Hvis vi nu sagde, at vi ikke skulle give penge i det her regionalstøtte, sagde, at man selv kunne betale sine cykelstier, og vi selv kunne betale til vores gode landdistriktsudvikling, ja, så kunne vi ikke bare betale alt det, vi har betalt indtil videre med EU-midler. Vi kunne faktisk betale samtlige offentlige udgifter i Danmark. Overførselsindkomster, førtidspension, folkepension, SU og alt, hvad vi ellers har på finansloven. Og så har vi stadigvæk penge i overskud, og vi vidste faktisk ikke, hvad vi skulle bruge dem til, Christian. Så jeg har altså kommet til at købe supersygehus for 35 milliarder. Og så har jeg købt en bro over Kattegat. Og hvis der sidder nogle socialdemokrater, der hører med, så er det altså mig, der har lovet det. Det er ikke Christian. De skal ikke gå på den der liste, som Christian har. Så når jeg skal ned til den nye økonomikommissær og sige til ham eller hende, hvad det er for nogle budgetønsker, vi i Dansk Folkeparti har, så er det meget nemt. Ud af de der cirka 1.080 milliarder kroner, EU bruger, der vil vi bare gerne have lov til at spare de 1.003. Resten går til fornuftige ting. Det er jo sådan set dejligt. Men i og for sig er det jo faktisk fuldstændig horribelt og frygteligt. 1.003 milliarder kroner bruges hvert eneste år på en måde, som kunne være brugt bedre. I et Europa, der er i krise. Velfærdsstater, der er i knæ. Alle lande har lavet upopulære beslutninger. Men alligevel så flyder pengene fra EU som mamma fra himlen. Og må jeg ikke bare sige én ting? Når Morten og Rikke og Jørgen og jeg skal tilbage og forhandle budget i efteråret, så er der kun ét budskab, vi skal sende til den nye kommission. Og ved I, hvad det er? We want our money back. Ved I hvad, jeg tror næsten, det var så højt, at de kunne høre det helt nede i Bruxelles. Og det bliver nødvendigt. Fordi selvom vi er 4 og det største parti for Danmark, så er vi langt fra at have magten i EU endnu. Så lad os lige prøve at slå den realistiske tone ad. Jeg kommer gerne og beder om de 1.000 milliarder, men mindre kan også gøre det. Lad os nu prøve at appellere til andre danske EU-partier og sige, at vi bare skal skære 10% af EU's budget. Vi kan starte med de 5%, der bare bliver svindlet væk, og de sidste 5% kan vi så udvælge af de projekter, EU selv siger, ingen nytte gør. Gjorde vi det, så fik Danmark af sin andel 2 milliarder kroner tilbage. Det var 2 milliarder kroner, der kunne være brugt til 4.000 varme hænder i den offentlige sektor. Sygeplejersker, folk i ældreplejen, pædagoger, politibetjente. Jeg tror, alle, der sidder ude i kommunerne og oplever det, de mener, at der er brug for de 4.000 her i Danmark, ikke nede i EU. Vi kunne give ældrechecken, alle, der fik ældrechecken, de kunne få 8.000 kroner mere om året i hænderne, uden at det kostede skatteborgerkronerne en eneste rød øre. Og vi kunne have oprettet 2.500 ekstra fængselspladser, og så skulle der være nok til, at selv voldtægtsforbrydere kunne straksafzone, og vi kunne sætte straffen lidt op. Og det tror jeg, Peter sidder dernede og pynser på, hvordan han skal forklare om i morgen. Så det er godt, nu har jeg finansieret det, Peter. Den tager jeg på min kappe.
Vi ved selvfølgelig godt, at det bliver en hård kamp nede i Europa. Men én ting skal I vide. Det er, at vi 4, der sidder dernede, vi er et hold. Og vi er et hold, der hver eneste dag arbejder utrætteligt for jer, der arbejdede for os. Men vi arbejder allermest utrætteligt på, at danskerne ikke længere skal snydes af EU. At vi skal have en fair deal, og at vi skal have mere Danmark og mindre EU. Hvis I vil følge den kamp, så kan I blandt andet følge min Facebook-profil, eller en af de andre gode kollegaer, jeg har. Og så vil jeg bare sige til jer, når vi ses i Herning næste år, så skal jeg love at gå op og give jer en status for, hvordan det gik. Tak for jeres tid, tak for ordet, og lad os få flere gode øjebliksbilleder i årene, der kommer.